Mads Albæk, der er sæsonerlange aften her. Hvad tænker du om at få lov til at møde klubbens fans og sådan få serveret herovre, blandt andet barn? Jo, men fansen er jo med til at gøre, at vi har et arbejde, som er fodboldspiller, så at vi kan hjælpe til sådan nogle her aftener, det er kun super godt. Vi vil gerne være med til det her og servere nogle øl og stå og snakke lidt med fansen. Det er et super arrangement. Nå jo, men altså, fodbold går oftest op og ned, og vi ved udmærket godt, at vi ikke har fået verdens bedste start på Superligaen. Men jeg ser en masse opbakning, jeg ser en masse sæsonkortholdere her i dag, og det er jo noget, man bliver glad over. Og vi vil som sagt gøre vores bedste for, at resultaterne de næste og de kommende kampe bliver bedre. Så Frederik, vi har sæsonkort aften i aften. Hvad betyder det for dig at kunne komme her og få mødt spillere og få oplæg fra træner og sport? Jeg synes, det er spændende at komme ned og høre lidt om klubben, hvad forventningen er til fremtiden. Jeg glæder mig til at høre, hvad Rasmus Bertelsens forventninger er til den nye sæson, og man har nogle bestemte planer i vente. Så det er nok det primære. Thank you for coming and see you at the stadium.